Yeah. Se, det ligner en dårlig tysk dobbelt pornofilm, det her, ikke? Altså. Scheisse. Sten, jeg tror lige, vi prøver noget andet, fordi vi kan se, at det går galt, det her. Bliv stående. Jeg har en lille ting til dig. Nu skal vi prøve at gøre det en lille smule nemmere. Nu skal du bare se her. Se, jeg har taget sådan en her med. Sådan der. Du kender den hjemme fra soveværelset, der sidder en lille kugle foran, hvis du ser her. Sådan der, Sten. Undskyld størrelsen, den er altså lavet til et menneskehoved, men sådan er det. Så, Sten, nu skal vi bare finde på en rigtig mandig stemme til dig, fordi du er en rigtig mand. Er det ikke rigtig, Sten? Yeah! Sten? Yeah! Sten? Yeah! Sten? Yeah! Sten, ikke så højt, der er nogen i boksen, der prøver at sove hernede. Okay. Sten? Yeah! Sten, jeg synes, din stemme er en lille smule mærkelig. Yeah! Skal vi ikke lave om på din stemme, Sten? Nej, jeg kan godt lide den. Du kan godt lide din stemme. Ja. Okay, fint nok. Jeg kan også godt lide dig. Sten, sådan er jeg altså ikke. Sådan er jeg. Sten. Ja. Sten, jeg tror lige, vi skal varme lidt op, fordi det her, det går lidt galt, kan jeg mærke. Vi skal lige varme lidt op, så hvis du gentager efter mig, du siger sådan her. La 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 la. Kan du sige sådan? La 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 la. Okay, vi prøver lige igen. Så det er meningen, du skal få stemmen ned. Okay. Prøv at stemme lidt ned, siger vi. La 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 la. Sten, du modarbejder mig lige nu. Jeg er skide ligeglad. Okay, Sten, prøv lige at høre her. Hvis nu vi leger, at du er en farlig pirat, der siger arr. Kan du sige sådan? Nej, prøv at sige arr. Sten, prøv lige at høre her. Nu giver du dem kloen derude. Kan du give dem kloen? Ding dang. Sten, du modarbejder mig altså. Jeg er skide ligeglad. Sten, prøv lige at høre. Hvis nu vi gør det. If you want my body and you think I'm sexy, come on there, let it show. Sten, Ja. du skal ikke synge lige nu. Okay. Sten, ved du, jeg har en god idé. Hvis nu vi gør det, vi finder på et navn til dig. Jeg skal tisse. Sten, ikke lige nu. Vi står lige med dit nummer, okay? Nu er det for sent. Sten, prøv at høre her. Det klør. Sten, prøv at høre her. Det klør rigtig meget. Hold op. Sten, Må det klø fra mig? nej, jeg vil lege. Opfør dig. Sten, hvis nu vi gør det, at vi finder på et navn til dig. Det kan være, det hjælper dig med at komme ind i rollen. Skal vi ikke prøve det? Ja! Vi finder på et navn til Sten. Så hvis nu du tænker dig om, prøv at tænke på et navn, Sten. Tinke, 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 tinke. Mens Sten han... Tinke, tinke, tinke. Mens Sten han... Tinke, tinke. Mens han... Sten, vi kan ikke snakke samtidig, vel? Nej, det er skide svært. Okay. Sten, er du klar? Ja! Har du fundet på et navn? Ja! Okay, mine damer og herrer. Lige om lidt til at afsløre Stens nye kunstnernavn. Er du klar? Ja! Okay. Men inden jeg tæller til 3 og afslører det her, du afslører det nye kunstnernavn, så skal du lige tænke på, det her navn er nok noget folk vil kalde dig rigtig, rigtig længe bagefter. Og det kan være, der sidder en mand dernede og filmer det og lægger det ud på YouTube. YouTube, må han godt det? Ja, ja. Okay, fint nok. Og Facebook. Og Facebook, ja. Det bestemmer jeg jo så ikke. Så, mine damer og herrer, jeg tæller til 3. Vi siger, dit nye kunstnernavn er 1, 2, 3. Trunde. Du kan ikke hedde Trunde. Jeg er skide ligeglad. Ej, ved du hvad, nu tror jeg bare, vi skal til at sige farvel. Kan du ikke farvel til alle dem, der sidder derovre? Juhu! Og til alle dem der dernede? Tudu! Og til dem der derovre? Hej, hej. Og så til alle børnene hernede? Fuck ja. Okay, godt så. Jeg tror bare, vi skal give Trunde en rigtig stor hånd. Nej. Jo, nu skal du sætte dig ned. Nej. Vil du sidde og sætte dig ned? Nej. Gå nu ned. Nej. Nummeret er altså færdigt. Nej, det er jeg. Jo, det er. Nu skal du gå ned. Nej. Hvorfor ikke? Jeg er ikke færdig. Jo, du er færdig. Du har været færdig ned siden 1980. Nu går du altså ned. Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg er ikke færdig. Okay, hvorfor er du ikke færdig? Fordi jeg har ikke danset endnu. Hvad vil du? Jeg vil gerne danse. Vil du gerne danse? Hvad vil du gerne danse? Real dance!